Jolka, Jolka, use raw of time. Mark. Paddington Bjørn, jeg hager Askes, når han larmer. Da, men hvad sagde du? Hej, jeg er Ole. Men hvad sagde du? Hvad er Peter Bidal og Minik, der leger to kontrollanter? I bussen. Der er den samme tur. Så kan jeg ikke. Come on.